Pænk goddag og velkommen til Dampons. Det er sådan, du gør video, hvor vi i dag skal snakke om, hvad for en e-cigaret skal vælge. Hvis du er forholdsvis ny i dammverdenen og er i tvivl om, hvad for noget udstyr, du skal bruge, så er du velkommen, og hvor jeg er glad for, at du kigger forbi, for jeg vil prøve så vidt muligt at hjælpe dig til at finde det bedste udstyr for dig. For der er faktisk ikke en, et reelt stykke udstyr, som bare er det bedste og bare det, alle skal have, fordi at vi er så ekstremt forskellige som, som damper. Selv mig personligt, jeg er glad for noget lidt større udstyr, noget med stor tanker, med masser af luft og masser af batteritid. det er en prioritering, jeg har, men det er også, jeg er lidt på hobbyniveau, så jeg er også en lidt dårlig en at sammenligne med, hvor at langt de fleste, der ligger ud med den her øh, dammverden, ligger ud med noget udstyr, som er mere i retning af sådan en som den her, som er lavet til at være lidt mere cigaretautentisk, så vi kommer så tæt på den her cigaretoplevelse som muligt, hvor at vi slet ikke er i nærheden af med den her. Det er noget helt, helt andet. Jeg har taget tre e-cigaretter med i dag, som hver især repræsenterer lidt hver deres måde at dampe på. Det er igen, fordi vi er så forskellige som vi er, så det er det ekstremt forskelligt, hvordan vi godt kan lide at dampe. Og som ny damper er det ekstremt svært at vide på forhånd. Man skal som det første i hvert fald gå op med sig selv om, om det skal være for at få kæmpe store skyer, eller om det skal være for at være så cigaret som muligt. Skal det være cigaretautentisk og være så tæt på den her cigaretoplevelse, som vi havde fra almindelige cigaretter, så er vi klart mere over i noget som den her, som er mere lidt, sådan lidt stram i suget, og, og man suger også på den lidt på samme måde, som man bruger en almindelig cigaret. Hvorimod, at hvis man skal have gigante, mega, psyko, kæmpe, mega, giga, store skyer, og det bare skal kunne nedlægge en hel bowlinghal, på to sekunder, så er vi absolut over i, i noget, som er den størrelse af. Der behøver ikke at lige være den her model. Der findes også noget lidt mindre, men som kan det samme. Det er bare lige den, jeg har med i dag. Og heldigvis er der også et sted imellem de to. Man, skal, man behøver ikke nødvendigvis at vælge enten eller. Man kan også vælge et sted i midten og få noget, som minder lidt om den her, som har et, et airflow, der kan justeres, så man kan justere ned og få et næsten lige så stramt sug som den her, men man får lidt mere tankkapacitet, man får lidt mere power, så man kan få lidt mere damp, hvis det er det, man gerne vil have, så man sådan set får lidt et mix imellem de to. Det behøver ikke at være så stort, og den her findes også i mange forskellige former og størrelser. Og når man så lidt har fundet ud af med sig selv, om hvad man forventer en e-cigaret, den skal kunne, eller hvad en e-cigaret, den skal kunne give dig, så skal man kigge en lille smule på pris også. Altså nu, vi har ikke noget hos Damphuen, som vi ikke selv kan øh, stå stå for. Vi sælger ikke bare billig bras, bare fordi. Men som alt andet selvfølgelig er der også en kvalitetsmæssig forskel, når vi snakker pris. Altså det er sådan, som alt andet, at når du går op i pris, så får du øh, mere kvalitet, og du får mere udstyr som regel. Så som I nok kan høre, så kan jeg ikke bare sige, køb den dyreste, den er bedst, fordi at det er den måske ikke for dig. Det kan meget vel være, at sådan en størrelse som den her, det er lige præcis den, du leder efter. Det er lige nøjagtigt, hvad du skal bruge, så der er ingen grund til hverken at betale mere for noget, som, som kan mere af det samme, du allerede har. Eller at man ligefrem skal spare penge for at få noget som ikke giver dig den oplevelse, du forventer. Så for lige at gøre det meget, meget firkantet, så er det ikke prisen, der bestemmer, om du får en god dampoplevelse eller ej. Det er simpelthen e-cigaretten alene og dine forventninger til en e-cigaret, der udelukkende bestemmer, hvor god en oplevelse du får, afhængig af hvad for noget udstyr du vælger. Så en hurtig opsummering. Jeg vil absolut, hvis du er en ny damper, beslutte mig for, hvad det er, jeg forventer en e-cigaret, om jeg skal have store skyer, om det skal være cigaretautentisk, om jeg skal have lang batteritid, eller om den eller om jeg kan noget imod, at jeg skal lade op lidt oftere måske. Og så vil jeg prøve at kigge lidt på det økonomiske aspekt også, hvad jeg regner med, at jeg vil bruge på en e-cigaret, for det er jo alt som noget, der er med til at danne os det samlede overblik. Og det her med prisen, det er lige så farligt at gå den anden vej, for hvis jeg køber den her bare fordi den er billig, men jeg forventer noget helt andet end e-cigaret, så vil jeg blive meget, meget skuffet, og derfor så kan det også være en rigtig øvting at bare tænke jeg skal spare penge. Hø, jeg tror simpelthen ikke, det er muligt for mig at gøre jer klogere, end I allerede er blevet i dag. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har kigget med. Held og lykke med jeres første e Grant, hvis det er tilfældet. Og vi ses.